Halli, halløj, og velkommen til FliseGame.dk. Jeg havde glemt at unmute min mikrofon. Ej, hvor pinligt. Fed start på streamen. Tak, Kim. Jeg har fået en ny webcam. Som I nok kan se, så har jeg kørt det meget mere flydende. Meget bedre kvalitet, der er autofokus på, kan jeg se. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang med livestream. Jeg hopper lige på TS'en, så jeg kan snakke med de andre. Hallo? Kim? Jamen, goddag. Goddag. Nu er jeg ikke muted mere. Tak for info. Det var slet. Jeg så lige streamen i hvert fald. Ja, det var pænt nederen. Pænt pinligt. Ja, på en start på en stream, ja. Men det er jo ikke første gang, jeg laver det nummer. Nej. Professionel streamer, som man siger. Professionel streamer, ja. Vi skal jo bare i gang med at have høstet den sidste mark, byg mark, ja. Og så regner jeg med, at vi skal køre nogle baller, så det ikke bare bliver høst, høst, høst og høst. Ja. Jeg har rigeligt med halm i hvert fald. Hej Hansen Gaming, Fire Dragon, nej man må ikke være med. Hej med dig Nick. Velkommen til jer alle sammen, som sidder med i chatten. Der er 27 mennesker, der allerede er med. Holy moly.
siger jeg bare. Holy moly. Det var så ikke den lad, hvor MyTaskerne de stod i. Mange tak for followingen, Mart. Sætter stor pris på dit follow. Velkommen. Nej, vi har sat dem op. Vi har sat dem op på en anden gård. Har I sat dem op på en anden gård? Ja. Sammen med traktoren også, eller hvad? Ja. Nå, så derfor jeg ikke kan finde dig hjemme på hovedgården. Hvordan det er det? Det var så, at det ikke var så langt at køre, eller hvad? Ja. Nå, okay. Man kan ikke joine. Du har camp på i dag. Ja. Yeah. Mine pedaler virker ikke. Men mit rat virker. Jeg tror, når jeg tjekker lige om alle ledninger sidder ordentligt i. Det gør de. Så prøver jeg da bare lige rejoin. Dag, har du det godt? Jeg har det fremragende. Hvad med dig, Alexander? Hvem er med til at spille? Det er Kim. Og Simon, han kommer måske senere. Hvem er med til at spille? Det er Kim. Viger min pedal nu? Det gør de da. Hvor kører vi hen? Hvordan kommer vi ud? Der. Det kunne være, jeg skulle tage MyTaskeren med derned først. Drej for satan, der står der en lygtepæl. Tobias. Jeg har ikke gjort noget med den fint der, nej. Hvor er det, vi skal hen? Kim? Kim? Ja, jeg har lige myrdet mig selv. Hvor skal vi hen? Margot. Nå, der er sgu da langt. Ej, det er ikke så galt. Hej Rejstrup. Velkommen til stream. Kan du gøre, så vi kan se, hvor mange penge du har? Ja, det kan jeg lige gøre, når jeg kommer ned til Margot. Kommer der snart lidt GTA? Det må vi prøve at kigge på en dag. Det kan være, at jeg laver en dag helt med bare med GTA. Hej Mike, velkommen til streamen. Vi lægger bare helm på den her, ikke? Jo. Så må vi tage alt ved på et andet tidspunkt. Ja. Vi har også noget majs, vi skal have taget en dag. Ja. Hvorfor sidder du ikke inde i kabinen? Fordi det er svært at kigge derindefra.
Du har muted. Du har mute. Næh. Altså, jeg kan da fint høre. Ja, jeg kan også sagtens høre. Altså, jeg slår da i hvert fald ud på i OBS, og jeg regner med, at der også er lyd på streamen. Så er det så dig, der har glemt at slukke tændelyden? Siger jeg, og så regner med, at han kan høre mig. Ja. Nå, unfold har også der. De er tæt. Nå. Kunne jeg bare skulle trykke på de rigtige knapper. Nå, jeg skulle lige logge ind, så de kunne se, hvor mange penge jeg havde. User joined your channel. Hej. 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 Hej, Emse. Vi er live, så ved du. Ja, vi er live. Det ved vi godt. Nå, I sidder og ser det også. Åbenbart jo. Lovfast, han vil lige sige hej. Goddag. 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 Kan du lide min nye webcam? Hva? Har du kan du ikke se det? Det er meget bedre kvalitet. Jeg kan vinke uden det lagger. Jo, det er meget bedre. Og der er god kvalitet. Ja, det er rigtig god kvalitet. Ja. Dit værelse ser lige så rodet ud, som det plejer. Åh, hold da op. Jeg lavede den green screen. Hvad? Jeg lavede den green screen. Ja, jeg må lige se, om jeg ikke kan få det gjort en gang. Nå, nu vil vi altså køre på Mac'en. Hyggeligt. I må hygge jer. Date på Mac'en. Date på Mac'en. Ja, ja. Det er jo mere realistisk, hvis du sidder inde i kabinen. Ja, det er det. Hej Pilgaard! Hej Farm! Eller Dag Farm. Velkommen til stream til jer to. Eller jer tre. Jeg så var Nordfast glad i dag. Det ved jeg ikke, om han er. Nå, jamen vi smutter. Det er bare i orden. Vi snakkes. Ja, hej. Hej. Okay, det var bare for at jeg øjnede og bare sige hej, og så følge igen. Ja, det er fordi, du kunne se et livestream, ja. Ja. Vi skal så meget have gødet af markerne. Ja. Næste det bliver vi nødt til. Løst. Vi tjener ingen penge, jeg har 59.000. Ja, det så jeg godt i går. Ja, vi skal i gang med pres bagefter, Pilo. Vi har lige den her mark, vi lige skal have høstet færdig. Så er vi færdige med alt byggen, nemlig. Så regner vi med, at vi skal have presset det hele, og jeg håber, Kim han vil presse. Eller Simon, det håber du. Han, ja, eller Simon han vil presse, når han engang kommer. Ja, jeg kan godt presse det slægt, ja. 46 ser, hold da mål, shit! Holy shit! Ja, det er hurtigt. Folk kommer hurtigt ind. 46 seere, det er vildt. Det er mange. Det er mere end en. Mange tak for following. Dolsvæk. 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 Mange tak for de follows, der står pris på dig. Velkommen til stream. Jeg tror, han kommer der. Jeg tror også. Hej Dolsvæk, jeg håber jeg udtaler dit navn rigtigt. Simon har stjernet server. Jeg hedder Simon. Okay, så kalder jeg dig bare Simon. Det er lidt nemmere. Det er lidt nemmere, ja.
Der er også nogle mærkelige navne, folk har på Twitch. Ja. Nogle, der kan jeg bare slet ikke udtale. Nej, det er det. Vi fandt en ulempe ved den her tærsker her. Hvad er det? Den har ikke arbejdslys bagpå. Har den ikke? Nej. Kører du med GPS? Ja. Kan du lige vente, så kan jeg lige få din GPS, hvis du vil bruge den hele vejen igennem marken? Eller lave det for... Nej, men altså, jeg laver det for hver gang, jeg tager træk. Nå, okay, det gør jeg ikke. Hader at presse har selv lige gjort det i går med græs, det er med den lille rundballepresse og bagefter pakket dem ind i folie. Oh shit. Hej, Sora. Det tager også lang tid at gøre. Jeg var inde og hjælpe Christoffer og en, der hedder Kim, i går. Eller han blev kaldt Bobber. Hej Simon. Hej. Der skovlagde jeg med den lille sidemonteret skovlægger. Spredte det med den lille spreder. Rev det sammen med den lille sammenriver. og pressede med rundballepresseren. Indtil rundballepresseren den gik i stykker. Gik i stykker? Ja, den kunne ikke smide ballen ud lige pludselig. Jeg bokkede den fuldstændig op på en eller anden mærkelig måde. Så han kunne ikke smide ballen. Mærkeligt. Du kunne ikke trykke y. Nå. Så solgte vi den, og så samlede jeg tre baller sammen. Christoffer han samlede resten sammen. Nå, jo. Hej Tobias, lang tid siden. Hej Lovecat.dk. Jeg synes ikke, jeg har set dig inde på stream før. Jeg er ikke helt sikker på, eller så... Så i hvert fald velkommen tilbage. Jeg ser Twitch på PlayStation 3. Det gør Simon ved så. Gør du ikke? Nej, det har jeg ikke gjort, men der kan også være, at jeg i vores kampagne. Hej, hvad arbejder du med? Jeg arbejder på en gård. Jeg arbejder ikke på en gård i hvert fald. Jeg arbejder som lagermand. Vil du høre, om du stadig spiller Evotruck? Om du snart kunne lave en stream eller et video med Evotruck? Der kommer nok på et tidspunkt, hvor vi spiller noget Evotruck. Jeg har kørt meget død i Evotruck, så det er derfor, jeg ikke spiller det så meget. Kræftet en stor mark, det her. Ja, det er faktisk. Det er lang. Ja. Hvorfor tror I bare på et andet led? Nej, det er nogle på kort andet led. Det er nogle kort led. Ja, og vi skulle lige tage... Vi tager forvejr nu, jo. Vi er ved at tage forvejr. Ja, ja, men taget den vej, hvis jeg ikke skal køde kornet. Nå. Hvor gammel er I i chatten? Du er den bedste. Du er den bedste. Du er den bedste til farming simulator 2017. Mange tak, det sætter jeg stor pris på, Simon. Jeg har kørt død i Evotruck. Jeg har også kørt død i Evotruck. Har kun været inde på den stream 2-3 gange. Jeg har fulgt med, siden du streamede Farming 13. Tit på streamen. Det er fandme ved at være et par år siden. Ja, det er det i hvert fald. Og der var det bare, vi havde Filsimus. Ja, det var i 13, tror jeg. Jeg mener også, det var det. Jeg glemte sgu da at tage min smertesedle, inden jeg begyndte med at streame. Det må jeg lige gøre på et tidspunkt. Hvordan fanden kunne det være, Kim, at du kunne nå længere end jeg kunne? Det ved jeg da ikke. Herrenhausen, det er lang tid siden vi spillede det her. Nej, var det ikke Holzhausen, vi spillede dengang? Ja, vi har spillet mange map, jo. Herrenhausen har jeg også spillet lige. Ja.
Det er mig. Nej, Emil, man kan ikke komme med ind. Der er en ting, der er godt ved dem, den mark her. Ja. Der er ikke så fanslang over til det, hvor man sidder. Nej. Så er det, hvad du kan følge med i dag, jo. Har du fået et nyt hus? Nej. Jeg bor hjemme med min far. Hvad hedder Mappet? Hvis du skriver udråbstegn M-A-P, så kommer det. Det hedder Green River, og det er 2013 map. Er det 2013 map? Ja. Ja, shit, det er 2013 map. Jeg bare lavet lidt om i det. Venter du lige der, Kim, så jeg kan få en GPS? Ja, det gør jeg også. Det lyder bare super. Men vi skal jo i teorien over på den anden side, jo. Ja. Jamen, du kan bare køre ned herover. Nej, det prøver vi sgu ikke. Ja, det er lige meget, jo. Ja. Og du kan tage den. Ja, jeg skal bare lige have GPS op. Hvordan? Så smutter jeg. Det er orden. Har I set det nye map, der er kommet til FS? På FS' egen modside. Det er godt nok bucket. Nej, det har jeg ikke set. Der er kommet dem. Der er kommet der map med så meget skov. Ja, det her map har jeg set. Det er lige, ja. det er lige for meget sådan. Ja. Kører modsat, så tuden kører ud mod det, I har høstet. Hvor er mere snakke noget mod... Nej, vi kan godt nå ned til enden. Når du vil starte lige midt i det hele? Ja. Jamen, det er fint nok. Ja, så drejer du til venstre, så drejer jeg til venstre og tager op af der, hvor du kører. Der. Jeg gør bare som vi i går, Kim. Nej, så skal jeg køre op samme sted, hvor jeg er nu. Fordi så passer det ikke med tiden. Med sneglen ud af. Det samme med dig, du skal også køre den anden vej op igen. Ja. Altså samme vej op. Ja, jeg skal køre i den samme side igen. Hej Kasper, og velkommen til streamen. Hvor meget er det lige, du har misset, Tobias? Har jeg misset noget? Aha. Jamen, jeg har ikke kørt med GPS, jo. Nå. No. Jeg kører jo bare i foran, der kører jeg bare. Jamen, jeg kører altid med GPS, når det er lange træk. Det gør jeg ikke. Ikke i foran. Det gider jeg ikke bruge tid på. Mange tak for following, Martin Dafarmer, eller Dafarm. Martin Dafarm, velkommen til streamen. Så det står pris på dit follow. Jeg skal lige sidde lidt ordentligt med stolen. Så kan folk også se, når jeg sidder og damper. Ja. Yeah. Hey Faye. Velkommen til stream. Hvad kræver det at stream? Du har et streamprogram, godt internet, en god computer. Hvor lang tid streamer I, indtil vi kører træt? Hvad jeg ikke gider med? Ja. Er det dit nye webcam? Ja, det er det, Carl. NTPS.
Ja. Jeg synes, de billeder på det nye camp, det er meget bedre end det gamle. Netop. Ja, nu det er 1080p. Nu her, der kan man se, at din farve er meget bedre og tydeligere. Ja. Jamen, jeg er glad for webcamen indtil videre. Det eneste minus, der er, at du kan ikke dreje webcamen fra side til side. Du kan kun vippe det op og ned. Det er lidt træls, så hver gang jeg skal indstille, hvordan webcamen det skal dreje, så skal jeg dreje på hele skærmen. Mm. Det savner jeg lidt, at man kan dreje selve kameraet til siderne. Det eneste er, det er når det lige, du skal indstille, hvad det hedder, om kameraet er lidt bedre. Hvad tænker du? Det er lidt pixeleret, synes jeg. Er det det? Ja, en lille smule. Det tror jeg ikke, jeg kan ændre. Mange tak, Rejstrup. Hej Master Bob, velkommen til streamen. Og den synes du lige, den skulle op, Kim? Ja. Yeah. Nej, det er ikke et open map. Hvad tænker han på med et open map? Nok med, om de kan join. Nå. Kan du ikke smide et link til GPS'en? Hvis du bare går på modhoster og søger på GPS, så finder du det. Det er også derinde, du kan finde mapet. Du kan også finde det på Google, bare søger GPS mod. Ja. Hej Rasmus, velkommen til streamen. Han er tom, Simon. Det gør vi, det er godt. Det var han bare. Nemlig Kasper. Google er vores ven. Ja. Der kan man fandme finde mange ting, hvis man lige mangler et eller andet. Til farven, men ellers man giver sig tid. Hvis man bare giver sig lidt tid til at søge på det, så finder man det. Ja. Hvorfor spiller du ikke i Lost Bear? Men jeg synes, det var et lidt for lille map til mig.
Sådan kan man også gøre, Simon. Ja, det keder sig ved. Du er dygtig, Simon. Når Simon keder sig, så gør han altid sådan. Jamen, det er god træn i bagten. Ja. Ja, ingen tvivl om det. Det er blevet hyggeligt at samle batter på den her. Ja, den er lang. Ja. Ellers skulle jeg lave et optur af rumpa eller Kim. Skilsat vende er også overvurderet. Nej. Skriver Pilgaard. Vendes. Hvordan er det, du kører, Tobias? Hvordan jeg kører? Hvad tænker du? Jeg troede, du ville tage helt over den anden side. Nej. Og gør ligesom jeg gør. Jeg kører så bare. Hende drejer til højre, så kører op igen. Jeg kører mit eget lille system. Så kan du bare gøre det. Så passer nemlig med, at tunen den altid ud af, når jeg skal læse sig af. Gør den også på den anden side. Har I hørt det der fuglelyd, der er? Nej, jeg har ikke mit spil så højt igen. Nå, det lyder bare godt. Jeg hører musik i baggrunden. Ja, nu har jeg lige spillet mit musik nemlig. Jo, jeg kan godt høre det. Ja. Kan du ikke sidde i kabinen, når du har GPS på? Jo. Kan jeg vel godt? Jeg er træstig af valgtræn. Jeg har, for så kan jeg bare køre den anden vej. Ja. Kan du ikke også gøre det på den der? Nej, der er ikke bagspejl. Der er spejl bag. Det er der noget rart. Ja, okay. Hvad drikker du? Jeg drikker... Du kan gøre det i 900 sæt. Nu laver vi lige lidt reklame. Cola Light. Det er billigt fra Coop. Reklame, puha. Ja. Du siger, at vi ikke må lave reklame. Jeg streamer, jeg må godt. Hvad er en heldig dag, der, Kim? Jamen, jeg havde lige hævet det for tidligt. Hov. Jeg skal lige vente til, den er færdig med at læse af bag i. Hører bare. Var du på bakke, eller hvad? Ja. Jeg vil jo blære mig lidt. Dig, blære dig. Årets joke. Jeg vil da gerne se, at dig bare ikke er baglæns med tærskeren. Jamen, det kan jeg sagtens. Imens du høster. Det giver sådan nogle dejlige spørgsmål. Som Kasper siger, blærerøv. Ja, blærerøv. Simon er altid en blærerøv. Er det nyt? Nej. Jamen, fortæl mig noget, jeg ikke ved. Jamen, præcis. Det er det, jeg ikke kan jo. Kan jeg nætte det? Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Og spørge en, hvis du er sammen med en. Det er da. Jeg skal lige pusse mine briller nu, når jeg lige har dem af. Prøv at spørge en.
Jeg skal til... Hun ved det ikke. Hvem kan ikke finde ud af at bakke sådan der har gjort det i real life med Dolly? Åh, fy for satan, jeg skulle fandme ikke gøre det med Dolly der. Ej, Dolly? Jo, jo, jeg kan godt gøre det, hvis jeg har knæk på. Hvis jeg kører med knækstyret, så kan jeg sagtens gøre det. Jeg synes, det er meget nemmere at bakke med knækstyret, når der er Dolly. Det er der sværeste at bakke med, det er forvåren hænger. Prøv det, Tobias. Nej, tak. Jeg havde nok med at bare bakke med... med hængen. Almindelig. Har du problemer med det? Ja, især med sådan en trængt plads, som der var. T1S... Nå, der skulle stå Tissemand. Ah, I got it. Mange tak for dit follow, så det stor pris på dig. Velkommen til streamen. Har du pludselig glasøjnene med løb på sig? Har du pudset og... Ja, det er, man skulle man kræft dem næsten tro, de kræft dem med møg beskidt der. Ej, nu kan jeg se klart igen. Hey, hey, husk begge hænder på rattet. Tak på GPS, så du behøver ikke begge hænder på rattet. Nej, det virker godt, jeg gør også selv. Jeg kan sidde bare og ikke lave noget. Du var lige i går, Kim Bosse, og klæder over, at han ikke... Da han sad og snakkede telefonen, mens han spil kørte. Ja, det er jo det. Det skal man heller ikke. Med headset i. Ja, ja, men stadigvæk. Var du lige ret på vores skærm nu, eller hvad? Jeg må komme til. Ja. Hej Simon, velkommen til stream. Hej. Shit, jeg glæder mig til i morgen. Skal ud og køre gylde med APG27. Jeg har sgu aldrig været med eller været ude og køre gylde. Har du ikke? Nej. Nå. Ja, ja. Kun ja, været med at køre, men ikke kørt selv. Den eneste gyldevogn, jeg har kørt med, det er en af de gamle, vi havde på Adskolen. Bare stod og se en af de der med sådan, slanger også. Vi har lavet. Ja. Jeg har kun været med at køre. Der kom der en rigtig sønderjyde, hva? Ja. Jeg glæder mig. Shit, jeg glæder mig. Jeg glæder mig. Til Aska ud og køre gyld. Det er halv sjovt, men man kan finde det, der er sjovere. Det tror jeg ikke. Ja, det kan man. Jeg finder meget transportkørsel. Og det er ikke så sjovt. Jeg synes ikke, transportkørsel er så sjovt. Siger jeg, har arbejdet med handfirma. Ja. Og der var det ren transportkørsel, ja. Hvor mange timer har din mig, der skal kørt, Kim? 8,3. Jeg kører jo den helt gamle af dem, jo. Ja, det gør du da.
tror snart, jeg skal skifte coil i min ene e-cigaret. Jamen, så må du jo gøre det jo. Ja. Nu når vi er løbet tør for strøm. Det bedste i verden er fandme at køre og rive sammen. Det er flot at se, når marken er færdig. Så lad nu alle de unger køre fra. Det er sgu for stresset. Ja, det er det. Altså, det synes jeg sgu ikke rigtigt. Tror du ikke, vi skal have en rive på? Nej. Nu er vi jo tre mand, jo. Jamen, jeg regner mig og Simon, vi skal køre baller. Altså, Simon han kører med en ballervogn efter traktoren, og så kører jeg med teleskoplæser. Og samler baller med en ballervogn. Ja, det kunne vi gøre. Ja, du kunne også have en ballervogn på, jo. Ja. Så får vi nemlig samlet det rimelig hurtigt. Ja. I stedet for, at jeg skal ligge og køre frem og tilbage, og så er der to, der ligger og presser, for eksempel. Ja, det er det. Altså, jeg har ikke noget imod at lægge mig pres, det gør mig sgu ikke så meget. Nej, det er godt. Det er bare at sætte GPS på, og så bare køre. Ja, hvis du kan det. Det kan man sagtens. Hvem spiller du med? Jeg spiller med Kim og Simon. Skal I ikke have en større traktor? Jo, på et tidspunkt skal vi da nok. Ja, når vi tjener lidt penge i hvert fald, så skal vi. Jeg regner med, at der bare skal så soyabeans i det hele. Over hele mappet? Ja. Eller i hvert fald i de fleste marker. Ja, det tænker jeg også lige for hele mappet. Nej, så kan vi jo... Ja, vi kan så soyabeans, og så kan vi i hvert fald have en større majtasker. Ja. Nej. Jeg regner med, at vi skal have noget større grej. Ja. Til næste sæson. Jeg så på Havredal i går, så spurgte jeg, om han havde spillet med Fleece Gaming. Det vil han ikke svare på. Han må være dum, for du er den bedste. Oh. Det var lidt der. Det han er Havredal har været inde på streamet på gange, derfor. Ja, han har været med ind og se med i hvert fald. Ja, han har bare ikke spillet med. Nej, er der han ikke? Det tror jeg ikke. Det har han heller ikke, jo. På det sidste, jeg så hans vindue, da han lå og nedfældt. Ja. Så når vi har kørt baller, så regner jeg med, at vi skal prøve at se, om vi ikke kan få fat i hvert fald en mere. Og så snit majs. Ja. Bare få fat på Martin. Ja. Ja. Han spiller... Altså, det vil bare spille der counter. Han skal jeg spille noget fornuftigt til, for der kan... Wow, der havde jeg internet lag. Er I der? Nej. Ja, jo. Okay. Jamen, jeg kan godt lige se dig på streamen, da du havde dit lag. Ja, jeg havde lige et monster lag der. Med hele internettet, det lagget lige. For I forsvandt op på TS. Okay. Du sagde nemlig, du skulle til at sige Counter-Strike, gjorde du ikke? Jo. Jo, jeg hørte kun counter. Eller count. Og så okay. Forsvandt lyden bare, og så havde jeg bare...